kreativitet, ungdom, vækst og udvikling, for det er ECCO, der har besluttet at donere et innovationshus. Huset skal være et fundament for unge i Tønder Kommune, så de kan dygtiggøre sig og på sigt være med til at skabe ny vækst og udvikling i kommunen. Et godt spørgsmål kan åbne op for nogle ting. Det kan røre rundt i nogle ting, det kan bringe nogle ting op til overfladen, som ikke var der før. Er det udelukkende det fysiske hus, vi snakker om, eller et innovationshus? Der bliver også arbejdet meget. Er det ikke også nogle ikke-fysiske ting, man skal arbejde med? Og man skal ikke have sin kreativitet lagt ind i fast. Men det jeg tænkte på, det var de gamle virksomheder, de fortæller deres udviklingshistorie. Ja. Altså hindringer, hvad har stået i vejen? Ja. Som egentlig ikke er så meget forbundet med skolen. Men du har ikke følelsen af, at om 10 minutter, der skal du ind til timen og sidde og skrive en halv afsnit. Og det er jo en rigtig, rigtig god pointe. Det skal ikke være en klok, der ringer. Og hvis man vil skabe noget og have folk til at blive her, så skal man jo være åben for virksomheden side, tænker jeg. Ja, vi har måske forskellige fagområder. Der er så glas imellem der, så det er historie. Mange idéer opstår også, når folk, som de også siger, mødes på krydsmarkeder. Ja, altså er åbne over for de lokale iværksættere også. Hernede, der laver man så det her innovationshus. Det vil sige, med det signalerer man jo, at man vil kreativiteten, at man vil innovationen. Man bringer innovationen og kreativiteten top of mind. Og det tror jeg personligt på vil have en selvforstærkende effekt. Alene på grund af den signalværdi, der ligger i et hus som det her. Så jeg synes, det er rigtig forfriskende, og jeg synes, det er rigtig spændende. Jamen altså, vi har tænkt, at vi gerne vil gøre noget i lokalsamfundet, og vi har tænkt, at vi også gerne vil gøre noget, der ligesom knyttede, kan man sige, potentielle medarbejdere hos os tættere på ECCO. Men jeg tror, at vi kan få nemmere ved at få den super fede designer fra New York, den fede udvikler fra Milano, den fede og spændende produktingeniør fra Shanghai eller fra Beijing til Tønder via sådan et initiativ her. Vi er til rådighed, og vi får bygget de der broer, som jeg jo ofte synes mangler, altså hvor erhvervsliv og uddannelsesinstitutioner nogle gange er for langt fra hinanden. Og huset her kan så være et sted, hvor vi kan mødes og lære hinanden at kende. Og så kan man sige, ud af sådan et nærmere bekendtskab, der kan der så komme nogle potentielle medarbejdere i fremtiden. Og det vil være fint.